Velkommen til Agra. Så er vi endelig kommet frem efter en okay togtur, i hvert fald lige indtil vi skulle af, fordi da det var tid til. Indien har ingen skilte overhovedet. Vi vidste ikke, om det var det rigtige tog, for vi måtte spørge forskellige personer for at finde ud af det. Og da vi kommer på, der er overhovedet ikke en skilt ved, hvad for nogle stationer der er. Så vi var bare sådan, vi fik at vide, hvad tid toget skulle ankomme til Agra Kant, hvor vi skulle af. Og det var ved at være der tid, så går vi ud, og toget standser, og vi spørger hende, om det er Agra Kant, og hun siger ja, hun skal også af. Og vi går pænt ud, hvor vi finder ud af, at stationen faktisk hedder et eller andet fuldstændig andet. Og så var vi ikke så glade, eftersom det var ved at blive mørkt, og vi skulle hen til Agra Kant, fordi der blev vi hentet. Så måtte vi tage en taxa hele vejen gennem byen, og så kom vi til Agra Kant, og der kom en pæn mand og sagde, Annie! Og så sagde han, ja! Og så blev vi kørt i taxa og ud sal og kom ind, og vi er så på Indian Homestay, så vi kom ind i familiens stue, og mor og far og sønnen sad dernede og tog imod os, og det ser rigtig hyggeligt ud. De laver aftensmad til os lige om lidt, og så kom vi op på vores værelse, og I kan se rundt, det er rimelig luksus. Det var det billigste hostel, vi kunne finde på nettet. Aircondition. Og der er aircondition, og dejlig sag, og rigtig hyggeligt og fint, og lækker badeværelse. Så nu er vi glade. Hej!